Jeg er formand for Skonnerten, den forening, der hedder Skonnerten Marta, og jeg hedder Leif Byrgild. Og jeg har været i foreningen siden 96 eller 97, og så har jeg været med i bestyrelsen de sidste 10 år, og så de sidste 5 år som formand. Og min baggrund for at melde mig ind i foreningen, det var, at da jeg kom ud af skolen, der var jeg ude at sejle i nogle år, og efterfølgende var jeg også i marinen, og så var jeg lavet ellers mange andre ting, men så da jeg blev der midt i 50'erne, så tænkte jeg, at nu skulle det være. Nu ville jeg godt have tovværk i hånden igen. Og så vidste jeg, at Marta lå her, og så meldte jeg mig ind i foreningen. Og jeg hænger så stadigvæk ved. Så det er det, der er det gode ved sådan en forening, det er det, at man kan melde sig ind, når man synes, man har tid til det, og så kan man yde det, man nu synes, man har overskud til. Og ellers så kan man bare nyde det at være medlem. Så alle muligheder, de er der simpelthen. Og selve Marta, hun er jo bygget her i Vejle, og hun blev leveret fra værft i år 1900, den 7. februar. Men der hed hun ikke Marta, der hed hun Helge. Og så sejlede hun selvfølgelig som fragtskib i mange år. I 1923, der kom den første maskine i, så det betød, at det var nemmere at komme ind og ud af havnene, end det var før den tid. Og så efterhånden, som tingene udviklede, så blev motorerne stærkere og stærkere, og til sidst, der sejlede de her gamle træskibe faktisk uden sejl. De gik for motor hele vejen igennem. Marta kommer hun til at hedde i 1935, og var så hjemmehørende i Marstal i mange år. Men omkring 1960, hvor at lastvognene de begynder at overtage fragtmarkedet, så bliver det trangt for de små skibe, og Marta var så stenfisker i 10 år. Og så lå hun ellers oplagt og lignede mest et vrag. Og så var der en færing, der hedder Christian Blak Nielsen, som gerne ville have sådan et skib, og han fandt prisen rimelig. Men da først han fik skibet leveret, så kunne han godt se, at det var en meget rimelig pris, han havde givet, fordi der var mange ting, der skulle laves. Men man dannede så en forening, og det er den, der så stadigvæk eksisterer her 37 år efter, i 73. Og basis, det var de der gamle gymnasieelever, som jo ikke var gamle på det tidspunkt. De var måske 19 eller 20 eller 21 år. Og så var det hans musikvenner op fra Aarhus og ellers andre steder. Og så dannede man en forening. Og nu her, som skibet ser ud i dag, der kan vi jo så være glade for, at de sled en vis del ud af bukserne og krattede penge sammen på alle mulige måder, for det gik 8 år, før de fik tilladelse til at sejle af Søfartsstyrelsen. Og det må vi andre tage hatten af for, fordi det tror jeg ikke, vi havde klaret. Men vi er glade for, at de gjorde det, fordi det betyder, at nu kan vi sejle stadigvæk med et meget velfungerende skib. Altså, der er jo folk, der har været medlemmer igennem alle 37 år. Og nogle af dem, der var meget aktive dengang, og som har mistet pusten, så er de støttemedlemmer. Sådan at vi har cirka nogle 90 aktive medlemmer, og så har vi måske 130 støttemedlemmer. Og selv forældrene til de her gymnasieelever, som startede foreningen, de er stadigvæk støttemedlemmer, fordi det er en god sag, så det støtter de gerne. Altså som aktiv medlem, der har man jo det, og så har man retten til at sejle. Og det første år, man er medlem, altså det koster 2400 kroner om året i øjeblikket. Men det første år, der får man så en uges sejlads oveni. Og det er jo fordi, man kan ikke nå at optjene sejldage det første år, man er medlem. Og efterfølgende, så kan man vælge at arbejde enten ombord på skibet eller i vores værksteder. Og hver gang man har arbejdet 8 timer, jamen så har man en sejldag til næste år. Så på den måde er der, vi har nogen, der yder stor indsats, måske 40-50 dage om året, der arbejder de for skibet. Og det er jo så sådan, at når man har arbejdet mere end 14 dage, så kan man få lov til at sejle hele sæsonen, uden at det koster ekstra. Under forudsætning af, at der så er plads på skibet, men det har der været i de senere år. Så der er nogen, der sejler både 2 og 3 uger. Så det er meget fint, og det er jo så derfor, de jo belønningen for det arbejde, de har lavet. Men man kan også være medlem på den måde, at man siger, jamen okay, jeg har ikke overskud eller tid, eller jeg bor i København, og så er det altså lidt for dyrt, at skal over, fordi en sejldag koster kun 175 kroner. Og billetten fra København herover, den koster meget mere.
Men altså, man kan bare være medlem, og når man kommer ombord og stiller sig på dækket, og man anløber en havn, og man står her som martaner, så siger man, det er mit skib. Og det er så uanset, om man har arbejdet 0 dage, eller man har puklet i 50 dage. Fordi det er vores skib, og det er sådan, det skal være. Og det er en forening, hvor der bliver gået til vaflerne, og folk tager ansvar. Og det vil sige, at man skal også kan klare sig selv, når man kommer ombord. Vi vil også meget gerne have børnefamilier, men dem har vi manglet lidt i de senere år. Men det er jo sådan, at det er de voksne, der betaler kontingent, og børnene er gratis med indtil de er 15 år. Og madpriserne, der er børnene betaler halv pris for mad, og forældrene betaler selvfølgelig fuld pris. Men altså en familie, far, mor og 2 børn, de kan komme ud og sejle en uge med det her skib med dieselafgifter, med mad og med rejse til den havn, hvor hun ligger, når de skal ombord. Og hjemrejse, så kan de gøre det for 6.000 kroner. Det er meget konkurrencedygtigt. Det kræver så, at man kan lide at være ombord på et skib og være sammen med andre mennesker. Men vi har jo også nogen, som ikke er så sociale, men de finder et sted hen under ankeret og har deres underlag med, og så har de en god bog, og så ligger de der og slapper af. Og ellers, hvis vi kommer i havn, så går de en lang tur og kommer tilbage, når de er klar igen. Så på den måde er der plads til mange typer af mennesker, så man skal ikke, fordi man er bange for det der med det sociale, det fylder for mig, det skal ikke afholde fra, at man melder sig ind. Så der er plads til stort set alle.